Oh boy, tjek de snacks ud. Det er crazy fat og crispy. Jeg tror, du har fat i den gale chipspose, homie. Tjek det ud, MC Jørgen er i huset. Beep, bop og lulla, det er fedt at være kendt som ham, der laver snacks med kun 5%. Så ryst jeres poser, der er flere af en slags. Vi har kottet fedtet ned, mens smagen holder max. Minimal snacks, minimal snacks. Vi har kottet fedtet ned, mens smagen holder max. Minimal snacks, minimal snacks. Vi har kottet fedtet ned, mens smagen holder max. Lamme, lamme, ding, skal din dag gøres villig. Så fyr op under tøsen med lidt trækorn og chili. Hvis du følger onkel Jørgen, stiger stemningen straks. Vi har godt det fedt ned, men smagen holder max. Minimal snacks, minimal snacks. Vi har godt det fedt ned, men smagen holder max. Minimal snacks, minimal snacks. Vi har godt det fedt ned, men smagen holder max. Awap, babalu, det er den minimale style. Vi rocker huset lige fra KBH til Vejle. Hvis du stikker mig dit nummer, skal du få det på en fax. Vi har kottet fedtet ned, mens smagen holder max. Minimal snacks, minimal snacks. Vi har kottet fedtet ned, mens smagen holder max. Minimal snacks, minimal snacks. Vi har kottet fedtet ned, mens smagen holder max. Minimal snacks, minimal snacks. Vi har kottet fedtet ned, mens smagen holder max. Minimal snacks, minimal snacks. Vi har kottet fedtet ned, mens smagen holder max.